Hej folkens, og velkommen til episode 2. Som sagt, så vil jeg have en texture pack til næste afsnit, og det har jeg simpelthen også skaffet. Det er Faithful 32x32 texture pack. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er en HD texture pack. Jeg har lige så lige installeret den. Så ja. Jeg ved ikke, om det er en HD. Det er jeg ikke. Jeg tror det, for jeg har haft den på før, det er jeg rimelig sikker på. Men man skulle ikke bruge MC-patcher. I hvert fald ikke, hvad der stod om den. Og jeg har heller ikke MC-patcher, så hvis man skal det, så skal jeg tage installere det. Og så må vi se, om der kommer nogle box. Jeg skal lige have lavet nogle flere sticks med det kul, jeg havde. Og allerede nu, der går det bedre, end hvad det gik i den tidligere let's play, jeg havde. Så ja, det er selvfølgelig mega fedt, at fået en så god start, som vi har fået før. Jeg synes i hvert fald, vi har fået en mega god start. Jeg skulle lige have en to cola. Det er altid lækkert at få en god start på sit map. Og jeg håber, at det her er en episode, eller en let's play, vi kan nå langt i. Det satser jeg på. Jeg regner med, at hvis vi laver sådan i sæsoner, så bliver en sæson på 40 afsnit. Nu vil vi se, om jeg får filmet så meget på den, eller om det er noget, jeg går død i. Sådan har jeg lidt med mine serier. Det er dem, jeg er gået død i tidligere, så det var ikke så vanvittigt godt. Bonat. Det er svært at holde en serie kørende, hvis der er et bonat. Der er det, man tænker det der. Det der får man godt nok ikke så mange views på. Er det noget, folk ikke gider at se, eller er det bare fordi, at man ikke er særlig god til spillet, eller hvad er det, der gør det? Eller om det er fordi, at en subscriber ikke lader se, at man uploader en video. Og hvis I gerne vil kunne følge med det, så hop ind og like min Facebook-side. Linket er i beskrivelsen. Jeg ved ikke helt, om det er et link, man bare lige kan trykke på, eller så skal jeg lige have lavet den om. Det mener jeg faktisk ikke, det er. Fordi at dengang jeg lavede den her beskrivelse, der var jeg rimelig noob på YouTube. Altså, det var dengang, jeg lige var startet op og sådan noget, så det var ikke lige det vildeste. Det er omvendt. Jeg glemmer altid, hvordan det er, at det skal stå. Jeg skal ud og have noget med træ, åbenbart. Men først så sover vi. Det ved ikke, som god idé, synes jeg. Og i baggrunden, der kan man lige så stille høre de her villagers. Se en eller anden sjov fucking lyd. Ja. Vi skal egentlig også lige have fat i noget mad. Der var nogle køer et eller andet sted. Vi skal også ud og udforske den her ørken, se om der er en pyramide. Det kunne være fedt. Pyramider er det fucking fedeste. Efter den update, den kom. Det er så fedt. Jeg er helt vild med det. Vi laver en lille trappe. Fordi at, så slipper vi, for vi skal tage ud og dræbe dyr, så kan vi bare lige høste. Og smark her. Men i sidste episode, der snakkede jeg om, at jeg ville lave noget noget Tekket let's play. Og det tænker jeg stadigvæk lidt, at jeg gerne vil. Så hvis I synes, så må jeg da gerne lige komme med en kommentar, hvis det er noget, I godt kunne tænke jer at se. Så må vi lige se, om det bliver til noget. Det kunne jeg bare forestille mig, at I gjorde, hvis det er noget, I gad at se. Altså, selvfølgelig hvis der er ingen overhovedet, der gider at se det sådan. Hvis der bare lige er sådan 10, der gider at se det, så tænker jeg, det er måske ikke det værd. Så hellere prøve en eller anden serie og se, om det bliver sådan noget i stedet for. Men det er helt klart en mulighed, at jeg laver Tekket Let's Play. Fordi at, som jeg også sagde i sidste afsnit, jeg vil gerne have gang i nogle serier på min kanal. Efter at den har været så inaktiv, som den har. Så det skal vi helt klart have kigget på. Jeg skulle lige have lavet det her mad. Jeg ved, hvordan fanden man laver brød. Er det ikke sådan her? Jo. Ja, som jeg også har sagt, så er jeg ved at blive rimelig noob til Minecraft. Fordi at jeg ikke har spillet det i så lang tid, så
Men det bliver jo så lavet om til nu her. Jeg skal ud og have noget træ. Ding, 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 ding. Jeg tager bare det her smukke, smukke træ. Så kan vi også. Jeg gider ikke de der fucked up træer, der ligner noget pis. Dem gider jeg ikke tage nok. Jeg tager dem her, fordi at det er bare normalt. Ja, det er bare normalt ugurt. Nogle lidt sjove blade. Dem her, det er noget helt andet fucked up pis. Men de giver åbenbart de normale planks. Hvad fanden er det en kanin der her? Ja, der er et eller andet hul der. Jeg går, vi skal overveje at gå derned på et tidspunkt. Der er... Hold da kæft, han skød der. Nå. Det er dig, der lagde det der ikke. Hvad så din klam ko? Stykke kylling der, der er noget kød der. Og jeg skal også have lidt læder, så vi kan få lavet noget tøj. Så det er meget fedt. Ja, vi har 6 stykker. Det er også en ting. Det der med at have noget læder, så man kan få lavet noget rustning og noget. Det kan godt være, at vi senere får lavet om sådan noget jern, men noget diamond. Åh, når vi får diamond, det bliver fedt. Det kan jeg bare huske, dengang jeg startede med at spille Minecraft for alligevel 2 år siden. 2,5 år siden. Der var det bare diamond. Hvis man fandt det, så var man gud. Det var så svært at finde diamond. Det var helt vildt. Det var sådan, man skulle bare lede efter det i 1000 år. Og så når man fandt det, så fandt man 2 stykker. 2 diamonds. Og så kan man bare sige, yes. Jeg fandt 2 diamonds. Woohoo. Af gud. Ja. Det var gode tider dengang. I 8. klasse. Hvor er det nu? Oh, det var lige før jeg fik lavet en workbench mere der. Det var ikke det vi skulle have. Vi skulle have sådan en chest. Hvad fanden, kan du komme ud af mit fucking hus, din klamme nar? Det bliver her. Så kan vi lige få tømt vores ryg her. Jeg skal bruge det der læder. Det er noget, jeg ikke gider at lægge under. Jeg kan ikke huske. Ding, ding, ding. Nej, lige præcis ikke nok. Jeg kan lave en hjelm. Så for helvede, så skal vi have lavet hjelm. Så for satan. Så kunne jeg faktisk... Nej, det gider jeg egentlig ikke spille mit læder... Nej, mit jern på. Jeg laver en 2 pickaxes i stedet for. 2-3 pickaxes. Så. Så. Er vi klar til at gå ned og mine igen? Fordi at, ja, det er de første episoder, jeg lige kommer til at gå med. Det er, jeg miner. Mega fedt. Jamen, sådan er det jo. Altså, man bliver nødt til det. Ellers så kan man ikke rigtig komme i gang med sin bane. Og der er noget kul her. Og der er gravel der. Så... Jeg skal i hvert fald have det her kul. Det der er en dejlig ting her. Det her cobblestone, det tager vi her med i stedet for. Det vil jeg heller egentlig fucking bøsse gravel. Jeg kan alligevel ikke undgå det lige nu. Og der er meget kul. Det er da helt vildt.
Og det, når jeg, når vi engang finder diamonds, så skal vi jo til nether. Vi skal lave en nether-portal. Og det, der skal ske nether, det er, at jeg skal mine det der en eller anden ting. Det giver fucker meget XP. Og så skal vi have et enchantment table. Og så skal vi have vilde items. Virkelig vilde items. Bare sådan, fuck, det er OP det her shit. Items. Det bliver mega fedt. Det er lige for ikke engang gider mine alt det her guld. Men jeg ved bare, at jeg kommer til at skal bruge det hele. Så det kan jeg lige så godt. Minecraft, vanilla, Minecraft. Der er kul. Hvis man først finder det, så er der bare 1000 stykker. Synes jeg. Altså, hvis det ikke er det, så kommer der en år næsten lige bagefter, hvor der bare er 1000 stykker. Det er for mine oplevelser med det. Vi skal nødt til alt det her gravel væk. Jeg gider ikke have det. Og det kan man også bruge til at lave nogle mega fede stier og sådan noget, så det skal helt klart graves. Skal vi se. Okay, der var ikke noget derinde bagved. Så kan det da også bare være lige meget jo. Så det var vist det. Og så skal vi ellers lige have dækket til herinde. Der er stadig noget derinde. Ja, det gider jeg simpelthen ikke til at grave. Jeg har lavet en fejl. Fuck det. Så skal vi bare videre. Og ja, mining, det er ikke det sjoveste. Det er faktisk sådan semi-kedeligt. Men det er jo en stor del af Minecraft. Men det er kedeligt. Og mine. Det er nok også kedeligt at se på. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Men det er simpelthen bare en del af spillet, som man ikke kan undgå. Hvis du skulle spille Minecraft uden at mine, så skulle du løbe rundt og finde villages. Hele tiden. Det eneste måde, du kunne få tænkt på, det var i hvert fald finde villages. Det er jeg ret sikker på. Okay, det kan godt være, at jeg lige fik fjernet lidt for meget jord der, men så kunne de tage der redstone. Det er også en ting, jeg ville ønske, jeg kunne finde ud af at bruge. Det var redstone. Fuck, det kunne være fedt. Det bliver semi-mørkt der. Og der er jern. Fedt. Jeg har fundet nogle rimelig fede ting her til at starte med, synes jeg. Så det er lækkert. Det kan man slet ikke klage over. Der var mine. Det behøver lige med, at jeg ikke skal tage og fjerne den der. Yes. Jeg synes, at det er besøgende, at den kommer over fast til på. Det er fordi, jeg lavede en fejl. Igen har jeg lavet en fejl. Ej, hvor er det skidt. Så for helvede, så. Så har vi det, vi skal tage mere jern. Så. Nej, der er mere. Og der er kul her. Nej, jeg ved ikke, om jeg gider tage. Nej, fuck det, jeg minede det ikke. Fuck this shit. I'm out.
også kul her. Jeg gider virkelig ikke så meget ind det. Jeg gider ikke mine kul. Det er... Åh, vi er allerede nede i bedrock. Hvad fanden? Er vi så langt ned allerede? Så... skal vi lige op på niveau 12. Og så graver vi ellers bare en af. Og så det bliver bare ved med i 5 minutter. Og så er den her episode nemlig færdig. Så må vi se om vi finder nogle diamonds. Det er ikke under længe siden jeg har lavet den her måde. Eller form for mining. Det var den gang det var den eneste måde mig og Anders, hvis I kan huske ham. Det er nok nogle tidligere eller ældre ser. Nogle af dem der har fulgt med i lang tid her på kanalen, der kan huske Anders, min gode ven. Som faktisk var en af de første, der var med i nogle af mine videoer. Udover selvfølgelig ham, jeg den allerførste, jeg startede med at lave YouTube sammen med. Hvis der er nogen, der kan huske ham, så er I fandme seje. I må gerne lige skrive en kommentar, hvis I kan huske ham, jeg startede op med at lave min YouTube-kanal sammen med. Hvis I kan huske ham, og I kan ikke gå tilbage og finde ham, fordi at, de videoer, dem har jeg ikke mere. Så I kan ikke bare så gå tilbage og finde en video, han er med i. Det kan I ikke. Jeg har ikke min første video på min kanal mere. Det var den første video, jeg lavede, det var heller ikke på den her kanal. Jeg havde en kanal. Okay. Nu får jeg lige en lille historie. Jeg startede op på en kanal, som jeg havde. Som havde et fucked up navn. Som ikke var det navn, jeg ville hedde. Så jeg lavede... Den havde jeg lagt på videoer på, jeg havde 20 subscriber eller sådan noget. Og jeg var vældig stolt, at jeg allerede havde 20. Grunden at der var ikke gået særlig lang tid, der har ikke været i gang i særlig lang tid. Men efter de 20 subscriber og... 15 videoer, tror jeg, så tænkte jeg, nej, det skal ikke være den her kanal. Det skal ikke være den her kanal. Jeg laver en ny. Så det gjorde jeg. Jeg lavede en ny kanal. Og det er den her. Og fortsatte vi med at lave de videoer, vi lavede. Det var nemlig Diablo 3. Og Diamond. Allerede. Afsnit 2, og vi har allerede fundet Diamond. Fuck, hvor fedt. Det er fedt. Men ja, vi lavede Diablo 3 videoer. Og vi var fucking noobs til spillet. Og ja, det var mega fedt. Og det var faktisk også, jeg lavede en video, hvor jeg spiste 1 kilo bacon. Ligesom Gexen har gjort. Grunden af, jeg var mega fascineret af Gex dengang. Det var bare, alt hvad han gjorde, det gjorde jeg også. Uden pis. Altså, hvis han gjorde noget, som jeg synes var fedt. Og jeg vidste, jeg selv kunne tænke mig at prøve, så gjorde jeg det. Så jeg ud, eller forsøgte at æde 1 kilo bacon. Og det var igen sammen med ham, jeg startede min kanal op sammen med. Så ja, igen, hvis I kan huske navnet på den her dreng. For det var en dreng, det vil jeg gerne sige, det var en dreng. Han er ikke særlig stor. Kom med et navn. Hvis I kan huske, hvad han hedder, så skriv det. Så er I nemlig så for awesome. Og jeg finder nogle mega fede ting lige nu. Jern og guld og diamanter og redstone og... Hvornår kommer der så lapis? Det er nogle af de ting, jeg kan huske. Lapis lazuli. Tror jeg nok, det hedder. Jeg er ikke engang sikker. Men vi er også ved at nå enden på den her video. Når jeg lige har taget det af jern, så må vi hellere lige få rundet af. Ja. Det var vist nu. Ja, vi skal lige op herfra, så kan vi komme til at sige farvel. Men tak fordi I så med. Det betyder meget for mig. Like hvis I kunne lide den. Dislike hvis I ikke kunne lide den. Skriv en kommentar hvorfor I disliker. Så jeg kan ændre det. Og ja, så ses vi næste gang. Hej hej.